Vand, der fosser ud af utætte vandledninger, er efterhånden et særsyn i Aarhus. En af forklaringerne er, at man i Aarhus Vand har udviklet en helt særlig lækagesyningsvogn. Den har fået navnet Lekinator, og idémanden bag den er Carl H. Isaksen. Jamen altså selve ideen til lækagetraileren, den fik jeg jo egentlig af den årsag, at jeg synes, at der må kunne findes en bedre og hurtigere måde at finde ud af, om der er lækage i et område, eller der ikke er lækage i et område. Den har været med årsag til, at vi har det her lave vandtab, som vi har i øjeblikket. Altså der har lækagetraileren været et super stykke værktøj til at være med til at få det bragt ned. Det er vigtigt, at vi har så lavt et vandtab, og det er det alene af den årsag, at vand det er en ressource, som hurtigt kan komme mangel på. Ikke? Det ser vi mange steder i verden. Vi er så heldige her i Danmark, at vi har rigeligt med vandforsyning eller rent drikkevand. Men jeg tror ikke, det er noget, vi skal blive ved med at tro, at det fortsætter bare, hvis ikke vi passer på det. Altså, vi er nødt til at tænke på, at der skal også være noget vand til vores børn og til vores børnebørn. Vi har en mistanke om, at der kan være noget lækage ude i det område her. Og en af de ting, der gør, at der kan være noget lækage herude, det er, at herude i det her område her, der er faktisk rimelig højt tryk. Vi ligger helt op på omkring 6 bars tryk her. Og det er selvfølgelig medfølgende til, at der nemmere kan komme nogle lækager. Det er også nogle af ledningerne herude, er også nogle gamle ledninger. Leginatoren, den fungerer egentlig som, hvis man tænker sig et lille transportabelt vandværk, som man kan tage med ud og koble på en brandhane eller et eller andet sted, hvor man lige kan koble sig ind på vandledningen. Og så lukker man simpelthen for forsyningen i det område, man gerne vil lækagesøge. Og så begynder man at forsyne fra lækagetraileren. Og på den måde så kan man simpelthen se meget nøjagtigt, hvor meget vand bliver der brugt i det her lille bitte område nu, som man måler. Områderne, dem laver man sådan, som man ved, at inden for en given periode, inden for måske kvarter 20 minutter, en halv time, jamen så erfaringsmæssigt, så ved jeg, så skal forbruget være nede på 0, bare nogle sekunder. Og ved at forbruget er nede på 0 i nogle sekunder eller nogle gange, jamen så ved jeg, så er der ingen lækage i det område. Og det vil sige, at jeg behøver ikke at bruge mere tid herinde. Jeg behøver ikke at gå og finde alle de her stoffer for at kan gå og lytte på den. Og så er det egentlig bare at række af og køre videre til næste område. Traileren er egentlig bygget op. Den er egentlig todelt. Man har i bagenden herhen, der har vi selve forsyningen, der har vi vandtanken og så videre. Det vi kan se herinde, det er, at vi har den grønne tank her. Der kan være 1000 liter vand i. Så har vi herinde, der har vi hele styringen. Og der sidder en hel masse isenkram herinde. Der er pumper, der er flowmåler, der er vægt. Under tanken deromme, der sidder der nogle vejeceller. Det vil sige, at jeg ved præcis, hvor meget vand, som er i tanken hele tiden. Det kan jeg se på den der vægt. Så skal der sprittes godt af her. Så starter den egentlig med at fylde vandtanken op med vand. Lige så snart tanken er fuld, så er jeg egentlig klar til at begynde at søge op i området her. Jeg vil lukke den ventil, som står lige foran brandhanen, og det vil sige, at der kommer ikke mere vand ind fra den side af. Så det vi måler, det er egentlig hele det her område her. Og jeg har lukket herop i den her ende også. Så lige så snart, at jeg lukker den sidste ventil her, så kommer der ikke mere vandforsyning ind til det område. Og det vil sige, så begynder trailerne at overtage forsyningen af selve området. Det jeg egentlig beder computeren om, det er, at den skal vedligeholde det tryk. Så nu har jeg startet pumpen. Og så tager vi ventilnøglen. Og
Så kan vi gå om og lukke herom. Så er det lukket for forsyningen. Og det vil sige, så skulle vi gerne kunne høre nu om lidt, at pumpen den starter op og begynder at overtage forsyningen herinde. Og det kan man også høre, den store blå ventil her, den begynder lige så stille at åbne nu. Og pumpen begynder at starte op. Og det kan vi også se inde på, hvis vi kigger herinde på skærmen nu. Og sådan som det ser ud her, så er jeg ret sikker på, at det er en lækage. En lækage er jo typisk, det kan være en jordledning, altså en ledning, som ligger inde på privat grund, hvor der simpelthen er kommet et lille hul i. Når vi har brud på vores egne rør, så er det som regel store rør, som giver store mængder vand. Hvis man kigger over en årrække, så vil vandspildet, altså på vores egen rør kontra dem inde på privatledningen, det tror jeg, det opvejer nok næsten hinanden. Fordi når vores rør de springer, så er det større mængder vand, der render ud. Det som jeg vil prøve, det er at separere de her to områder, for at finde ud af, om det er heromme lækagen ligger, eller om det er herhen, den ligger. Så det vi vil prøve at gøre, det er, at vi går ned hertil, og så prøver vi at lukke den ventil og lukker herhen af. Det vil sige, at vi lukker det her stykke fra. Det vil sige, at det måler væk mere. Hvis det så viser sig, at når vi lukker det stykke derfra, at kurven falder ned på 0, jamen så ved vi, at så ligger lækagen på det område her, på den strækning der. Så det vi vil prøve nu, det er simpelthen at gå ned og prøve at lukke den der ventil, og så se, hvad der sker. Det vil sige, nu lukker jeg den her ventil, og det er egentlig den, som forsyner den vej opad. Og det vil sige, når jeg lukker den her ventil nu, hvis forbruget falder ned på 0, eller i hvert fald meget ned under det, de der 20 liter, som vi leder efter i minuttet, jamen så ved jeg, så er det på den strækning heroppe af, at man skal finde det. Og det taler jo sit tydelige sprog. Vi kigger her. Her har vi lukket for ventilen, og så falder flowet helt ned på 0. Det fortæller mig, at skal vi lige finde det her på. Det fortæller mig, at når vi lukker den strækning her af, så falder den ned på 0. Det vil sige, at lækagen ligger på den her strækning. Men i og med, at vi har brugt lækagetræderen, på den måde, der ved vi, at der er en lækage der. Vi ved, hvor stor den er. Vi ved, at vi behøver ikke at bruge krudt på alt det her op. Der er ingen lækage derovre. Vi ved, at den ligger på den korte strækning her. Så på den måde så har vi sparet en masse arbejde. For at tjekke, om det er rigtigt, der er brud på det her stykke ledning, så kan jeg prøve at lytte på den her spændel, som lukker den vej heroppe af. Og når jeg lytter på den, så kan jeg faktisk tydeligt høre, at der er en lækage her. Det giver en meget klar lækagelyd. Så nu er jeg nødt til at skal bruge noget andet udstyr til at finde det nøjagtige sted, hvor lækagen er henne.